Okay, jeg var ikke lige klar på, at jeg skal lave den her video nu, men hvad siger I til at spille noget survival games med Skyders Minecraft? Nej, jeg ved det, det var ret tilfældigt, jeg lige så, han var herinde, og nu fulgte jeg bare efter. Jeg var slet ikke klar på, at jeg skulle lave en video i aften, så okay. Jeg lige startet med at optage, og det er ret akavet. Okay, hvad fuck sker der? Sådan, okay. Ret forvirret start. Jeg vidste ikke lige, hvad der, hvorfor der var der to. Jeg ved ikke, okay. Men vi har da en speciel episode af Survival Games i dag mod Skyders Minecraft. Jeg tvivler på, at han optager, men hey, I så ham da et hurtigt klip. Kan være, vi kan komme imod ham til sidst i Team eller i Death Arena, hvis jeg kan lade være med at fuck alt op. Det lagger allerede for mig lige nu. Okay, nu skal jeg lige finde på plads. Var ikke det, eller andet? Nej, jeg blev lidt øjet for. Det går meget langsomt, det her. Jeg ved ikke, hvorfor. Eller er det ikke langt lækkert en gang imellem? Uha. Nu kan jeg fuck bitches op, fordi jeg har en fjer. Jeg kan fuck bitches op. Jeg kan knippe nogle bitches. Jeg kan knippe kællinger nu. Jeg kan knippe kællinger nu. Jeg burde kun have knippe Sky nu. Den er stadig. Okay, han er stadig. Der er et par kendte YouTubere inde i hvert fald. Nu er min næste lige udenbart kan se, det er Skyders Minecraft. Så er jeg meget stor fan af det, men det er fedt nok, at jeg ikke har fået et par optagelser, mens han er med. Selvom jeg ikke lige ikke. Au. Uden pakke finde ham. Oh. Allerede taget. Jeg mangler mad. Kom nu. Kommer der folk i mange. Okay. Wow, det er Sky! Sky efter mig. Jeg killer dig. Ej, jeg blev dræbt af Sky. Korteste video af Survival Games nogensinde, men det er da en speciel video. Alt bliver dræbt af Skyders Minecraft, så det må I have nyt jo, så ja, vi ses næste gang.